Du skal nu guides ind i en visualisering af et møde af dit højeste jeg. Sæt dig rigtig godt til rette og have fødderne godt placeret ned i gulvet og have håndfladerne åben i modtageenergi. Hvis du ligger ned, så læg dig rigtig godt med håndfladerne opad med modtagerenergien åben. Luk øjnene og mærk lige hvordan kroppen har det. Træk vejret dybt et par gange. Ind igennem næsen og ud igennem munden. Mærk hvordan roen sænker sig i kroppen. Lad lyde være lyde og lad dufte være dufte, og hvis der er noget der distraherer dig, så lad den energi være og komme tilbage til bare at være her og bare være dig lige nu. Når du har trukket vejret et par gange, så mærk hvordan kroppen den bliver tungere og tungere. Mærk hvordan skuldrene slapper af. Mærk hvordan albuerne slapper af. Mærk hvordan hoften slapper af. Mærk hvordan benene slapper af. Og mærk hvordan fødderne slapper af. Ud af dine fodsåler, uanset om du sidder eller om du ligger, vil der komme rødder ud og forbinde sig med moder jord. Så du fastholder en grounding, så du bliver her på jorden, mens vi tager dig et dejligt stykke ud i universet, ud for at møde dit højeste jeg. Lad dit kronechakra åbne sig, og lad en smuk gylden energi, som kommer oppe fra universet og inde for dig, lad dem mødes og flette sammen i sådan en uendelig bytte energistrøm. Lad energien flyde ned i din krop og lad den rense hver en celle, fyld den op med lys. Lad den tage det væk, som ikke længere er brug for, som ikke længere er i harmoni med dig, og lad det gå tilbage op i universets magiske sted, og lad det blive renset. Mærk, hvordan du bliver fyldt op. Mærk, hvordan kærligheden breder sig ud i kroppen. Saml din bevidsthed nu. Saml din bevidsthed og udvid den. Udvid den til at komme ud fra din krop. Udvid din bevidsthed til at fylde det rum, du sidder i. Du er alt i samme energi og samme vibration med alt, hvad du er i. Udvid din bevidsthed til at fylde det hus, du sidder i. Til at fylde hele byen. Til at fylde hele landet. Og udvid din bevidsthed til at fylde hele jorden og universets energi. Du er nu et med alt, hvad der er i og omkring dig, uanset hvor stort og hvor småt det er. Sid lidt og mærk den her sådan fantastiske stemning af rent faktisk at være et med skaberen, med kærligheden, med alt hvad der findes. Nyd det. Nu kigger du dig rundt og ser, at du er det sted, hvor du føler dig allermest tryg i hele verden. Måske sidder du stadigvæk hjemme i sofaen. Måske er du i en skov. Måske er du hjemme hos dine forældre. Det er lige meget, hvor du er. Du er lige nu det sted i hele verden, hvor du føler dig allermest tryggest. Måske sidder du hjemme hos dig selv og befinder dig i dit eget hjerte. Hvilket smukt sted. Du er så tryg. Så forestil dig, at du åbner dine øjne, og foran dig står den smukkeste kvinde, du nogensinde har set. Den smukkeste, reneste energi. Lige der foran dig. Du synes, at det ser bekendt ud,
Og alligevel, så er det svært at se. Det er det smukkeste, du nogensinde har set. Pludselig går det op for dig, at det er dig selv. Det er dit højere jeg. Det er al din kærlighed. Det er al din energi. Det er alle dine ambitioner. Det er al din viden. Det er alt, hvad du nogensinde er sat sammen med. Det står foran dig. Det reneste, smukkeste, mest fantastiske, magiske, du nogensinde har set. Kig rigtig godt på hende. Hvordan ser hun ud? Hvad er hun klædt i? Hvad er hendes energi? Er den varm? Er den glødende? Er den strålende? Hvad energi er det? Når du har kigget på hende længe nok, så ræk ud. Hun rækker også ud efter dig. Tag hende i armene, kram hende og mærk, hvordan hun smelter sammen med dig. Hvordan I bliver et. Mærk, hvordan alt det, du så i hende, nu fyldes i dig. Mærk, hvordan energien strømmer rundt i kroppen. Mærk, hvor elsket du er. Mærk, hvor fantastisk et væsen du er. Mærk, hvor stor en power du har. Sid lidt i den her høje, rene, guddommelige energi, du er i lige nu. Sid lidt og nyd det. Og når du er klar, så kom tilbage til rummet. Tag din bevidsthed tilbage i din menneskelige krop. Tilbage til nuet. Vrik lidt med dine fingre. Vrik lidt med fødderne. Bevæg kroppen. Når du er helt klar, så åbn øjnene op og mærk, at du er merget sammen med dit højere jeg. Alt er muligt. Alt kan lade sig gøre. Så hvad er dit næste skridt?